Her på Grønlandgård har JH Agro installeret et svineforsuringsanlæg i samarbejde med Hostergård ABS. Et svineforsuringsanlæg virker ved, at man fra de enkelte afdelinger inde i stallen sluser svinegylle ud til en procestank. Nede i procestanken bliver der nogle pH, og hvis pH'et det er for højt, så bliver der tilsat svovlsyre, som bliver taget fra syretanken af. Efter syren er tilsat, så bliver der rørt rundt i procestanken indtil pH'et er bragt ned til 5,5 eller 5,8. Derefter bliver der pumpet en vis mængde retur ind i stallene, ind i gyllekummerne, og det der er til overs bliver pumpet til en lagertank. Når man har et forsuringsanlæg, er der ikke behov for overdækning til lagertank, hvis man overholder afstandskravene til naboen. Når gyllen bliver sluset ud, sker det igennem en ventilbrønd, vi ser her bag ved mig. Nede i ventilbrønden er der ventiler til de enkelte afdelinger, som bliver åbnet og lukket via trykluft. Ved et JH Agro forsuringsanlæg kan der, hvis der er internet tilgængeligt, laves fjernsupportering på et hjemme for vores kontor i Holstebro. JH forsuringsanlæg blev leveret komplet med ventilbrønd, pumper omrør til procestank og en syretank. For at opnå en optimal funktion af et forsuringsanlæg, anbefaler JH Agro installation af en smellfighter eller en separator. Vores smellfighter er ved at godkendt til 50% lugtreduktion. Ja, mit navn er Esben Graf. Jeg står her på vores ejendom på Grønlandgård, som vi har etableret for 4 år siden. Og der var der nogle krav i forhold til kommunen, at vi skulle enten have luftrensning på, eller vi kunne gøre det med forsuring. Vi valgte så at lave en forsuringsløsning, fordi det har nogle fordele inde i vores stalle, hvor vi har avlsdyr ved Danbrit, fordi vi får en bedre luftkvalitet indenfor, det vi laver ammoniak om til ammonium. Og vores anlæg har sådan set kørt uklageligt her de sidste 3 år, hvor vi sådan set har startet op, hvor vi har fordelen af, at vi får vores indeklima væsentligt gjort bedre for vores avlsdyr, men samtidig tror vi også på, at der er en effekt ud på markerne ved at lave en forsuring, og vi får en bedre gylde ud af det.